synes, at første halvleg ser egentlig fint ud. Der formår vi at stå imod det pres, de kom med. Jeg synes, vi tager brødende deres pres i første halvleg. Så kom vi egentlig også til et par muligheder, nogle omstillinger, som vi ikke får udnyttet godt nok. Men på det tidspunkt i halvlegen, der så det okay ud. I anden halvleg, der sidder de mere på, at de kommer til flere indlæg, fylder feltet noget mere. Og der har vi igen også nogle muligheder. Vi har mulighed for at komme foran, tror jeg det er. Men mangler noget skarphed. Men overall så sad de mere på det i anden halvleg, end vi gjorde. Vi får ikke spillet godt nok. Vi skal fortsætte med de ting, som vi ved har fungeret for os før. Og så, som man også kunne se i kampen, der er mange omstillingsmuligheder. Der er mange muligheder, hvor vi får spillet på siden af deres sekser for at stille os i nogle gunstige situationer. Men der mangler vi stadig noget kvalitet, og nogle gange fører den direkte ned mod feltet, for så at ligge en dårlig aflevering til siden. Det er sådan nogle af de der ting, hvor man er sådan, der skal der sgu være noget mere kvalitet, og bliver det lagt på, så får vi også scoret mål. Vi så også, vi fik scoret mål i træningskampen, så er det ikke fordi, vi ikke kan score mål. Men det mangler i den grad bevist i kampen.